Oh my god! Vi skal ned og besøge Egon. Fordi det havde vi ikke, da vi var på slottet. Og der blev smidt ud, og vi kunne ikke finde den der kælder. Så nu kan vi ned i kælderen. Okay, drømmeseng. Jack Sparrow. Det er Egon. Det er Egon, vil gerne ind. Ja, her. Maybe we have to tænde some lys. Og her er et trapper. Og så må vi hellere lægge sådan et spor, så vi kan finde hjem igen. Er I klar? Ja. Det virker ikke. Egon er jo til stede. Oh my god! Egon Oh my god, nu tror jeg fucking selv på det. Hej, okay, hej. It doesn't really work, man. Her er kælder. Nu leder vi efter Egon. Op på sæt. Kan vi se Egon? Er fjernsyn? Der er vores Egon. Det her er at Egon han bor. Det er Finde det er hans lejlighed. ja, det er hans lejlighed. Og hernede er hans stue og så videre, ikke? Ja. Se, nu lukker Egon kraftigt ved døren for mig. Altså. Måske er i virkeligheden Egon. Ja, eller i hvert fald Egons body, you know. Body. Han kan body. Body? Hvor fanden er de der coke soløjne? Ja, de står sgu da egentlig her. Spadespark går forbi dem 16 gange. Hvor mange skal du have? Jeg skal have en. Så hvor let det er. Så stærk jeg. Jeg kan bare tage den, ikke også? Sådan her med en arm. Se? Og så bare kaste den. Åh, den er altså fyldt, mine damer her. Den er fyldt. Den er fyldt. Det er Egon, der hjælper mig. Jeg fik kraften af Egon. Jeg skal ikke skulle hente den igen. Den er fyldt, mine damer her. And I was like, what? And she was like, oh my god, popkasse. Wow. She was like, hey, der er øl i. oh my god, 20 popkasser. Hvor mange skal vi have? Altså, jeg ved ikke. Vi må nok ikke gå op med det. Sådan der Hey, det er Egon. Egon. Ja, det er Værsbo. Se, Egon, han har været her. Han har været her til stede, ikke? On a windy day, they really care about us. Og ja, vi skal lige huske at mindes Michael Jackson. Ja. Fordi han døde i går. Det var ikke så godt. Jeg skulle være rigtig ked af det. Og det gjorde vi faktisk. Det bliver rigtig, Der var faktisk rigtig nogle af os, der græd klokken 2:30 om natten, det vil sige. Det er 12. Ja, det er 12. 12. Det er 1. Det er 2, okay? 12. Og så klokken 3 det her. Det er sådan 3, så det er ikke forkert ud. 3, okay? Ja. Klokken 3 om natten. Der græd vi. Altså. Egon! Der fik vi det at vide. Ja. Det var ikke så godt. Nej. Hej hej.